Halløjse! Nu har jeg endelig fundet ud af, hvordan at jeg gerne vil have det her over i vores airbrush område. Eller jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan jeg vil have det. Nu ved jeg i hvert fald, og har købt ind til det, og sætte noget træbeklædning op på væggene her. Det glæder jeg mig rigtig meget til at komme i gang med. Jeg har pakket lidt ned i nogle kasser og sådan noget med det udstyr, der har stået herovre, altså maling og så videre. Så nu skal jeg lige have gjort det sidste klar, og så har jeg sådan etableret sådan lidt et, hvad kan man sige, savværk hernede i bunden af værkstedet, hvor at, jeg skal save nogle brædder til, og så skal de knaldes op på væggen, og jeg tror det bliver super flot. Jeg er lidt spændt på det, men I kommer lige med på sådan en hænger her, så jeg vil sætte jer i stativet, og så skal jeg nok lade være med at klippe det hele ind. Det bliver nok lidt en lang proces, men I får lige et indblik i, hvordan det kommer til at foregå. Ja, velkommen til. Jeg hedder Malte, min kone hedder Pernille. Vi har Thailand Lures, og vi laver vores eget fiskegrej og sælger materialet til, at du kan lave dit eget fiskegrej. Og det skal du virkelig prøve, hvis du er en ivrig lystfisker, fordi det er simpelthen så fedt at fange en fisk på noget grej, man selv har lavet. Det er en følelse, man ikke kan få andre steder. Jamen altså, det var første halvdel. Jeg synes det er blevet super godt. Det må jeg bare sige. Jeg synes virkelig det giver det jeg gerne vil have herind til. Jeg er rigtig godt tilfreds. Så skal jeg lige have bygget noget op omkring radiatoren derovre, sådan at den også ligesom bliver dækket ind. Se lige, det ser da for fedt ud. Jeg synes, det ser super fedt ud. Det må jeg sige. Der er nogle små skønhedsfejl. Nu er jeg jo ikke tømrer, vel? Altså, men altså, man kan sige, de der skruer der, dem der er der. Kan man se overhovedet, hvad jeg gør? Ja, dem der er der. Jeg skulle selvfølgelig have lavet sådan, at de flugtede hen her med den der. Men altså, nu havde jeg lige lavet det, så jeg satte de første 3 brædder op, jeg havde skåret den over til og sådan noget, og så tænkte jeg, okay, så må det blive sådan. Jeg dækker radiatoren ind her, og det gør jeg for, at vi ligesom får en hylde her, hvor vi kan sætte nogle varer på, eller bruge den til noget andet. Sådan en stor, den er 1,20 meter, den her radiator, så den fylder ret meget rummet og gør det lidt svært at placere noget foran, sådan, eller op på væggen og sådan noget. Det er en radiator, der ikke bliver brugt til noget overhovedet, altså den er sat til, den er selvsluttet, men inde ved siden af her, der er gulvvarme der, og i rummet ved siden af, og faktisk også nede bagved. Så den kører aldrig nogensinde, fordi at gulvvarmen, det er den, der ligesom kommer til at varme det hele op herinde. Så vi kommer ikke til at bruge den, men det skal selvfølgelig være sådan, at man stadig kan komme til den, så derfor så sætter jeg ikke et fast låg på. Jeg sætter nogle brædder henover, som man ligesom kan tage af, så man kan komme til den og betjene den og se, at den ikke er læk og så videre. Og ellers så er det at skrue 4 skruer ud, og så er man altså helt inde ved den og klar til at gøre noget ved den, hvis der er et eller andet. Ja. Jeg havde egentlig tænkt, at området her også skulle være til airbrush udstyr og airbrush maling, men ligesom alle mulige andre ting hernede, så er det sådan lidt en trial and error. Jeg gør noget, finder ud af, hvad synes jeg? Nå, det var super godt, eller nå, det er om igen. Der skal ikke være airbrush maling og airbrush udstyr derovre. Det synes jeg vil være synd. Vi skal selvfølgelig have vores blink og wobbler og så videre over i træområdet her. Og så skal jeg have rokeret lidt rundt på hylderne herover, sådan at airbrush udstyr og så videre, maling og sådan noget, det kommer til at være derovre. Jeg er i hvert fald super tilfreds med det indtil videre. Nu skal jeg lige have knaldet de sidste 3 brædder op der, eller ikke 3, 10, 12, 14 brædder op der.
og lige har lavet låg, og så er jeg med at være færdig. Men jeg synes, indtil videre, så er det i hvert fald godkendt. Så er træet sat op, og jeg synes virkelig, det er blevet godt. Nu er radiatoren også blevet dækket ind her, så man ikke kan se den inde bagved, og så har jeg lige lagt nogle brædder op på toppen der. Som du nok kan se, så er jeg ved at sætte hulplader op herovre på væggen. Der skal vi have vores blink og wobbler til at hænge på. Jeg tror, det bliver ret godt med hulpladerne der med det sorte, og så ovenpå den her træ overflade her. Jamen altså, prøv lige at se en gang. Jeg synes, det ser super godt ud. Jeg tænkte, det skal være Apples udstyr og maling område herover. Det skulle det ikke. Det skal selvfølgelig være området til vores blink og wobbler. Jeg synes, det er blevet super fedt, og det synes Pernille også. Så det kommer til at blive så fedt at fylde det her op med wobbler. Nu skal vi så godt nok i gang med at producere noget, fordi vi vil være low. Fedt er det blevet. Det har taget lidt tid at lave, ikke så galt. Og det har heller ikke været så dyrt igen i materialer, men det er blevet ret godt. Tusind tak, fordi du så med i den her video. Næste video, der håber jeg også, du vil se med. Ses.